Det her, det er Romeo og Niklas. I dag skal vi ned og tjekke sådan et ulækkert sted. Og det kommer til at blive sådan en serie, der hedder Løber fra et eller andet. Og vi kommer til at have en gamer-kanal. Det kommer ikke til at blive nu, men det kommer på et tidspunkt. Det skal nok komme. Det lover mig og Niklas. Og lige pt. Har vi ikke noget startmusik, men det får vi snart. Det hedder det ikke intro-song. Jo, intro-song. Vi skal jo have det hele redigeret ind og sådan noget. Men så ses vi, når vi kommer derhen. Vi her, guys, så skal vi herind. Shit, det ser gyselig ud. Okay, lad os komme ind. Fuck min arm. Fuck, det er creepy. Okay, det er den creepyste nogensinde. Fuck, det er creepy. Oh shit. Går du ind? Du går ind først. Okay. Film. Ind med den. Jeg filmer. Jamen. Så. Skal jeg have noget med? Ja, den dør. Okay. Fuck, det smadret. Føj. Ja, det er det. Jeg spukker derhen. Fuck, der er coke på jorden. Glasset smadret. Det er sgu ikke coke. Det er ikke coke. Hvad er det? Ikke coke. Hvad er det? Det er det der, når man træner. Så ser man det på hænderne. Skal vi gå ind? Fuck, det er ulækkert. Du går ind først. Der er sådan et hul i jorden der. Hvor? Det her, den her video er den for mange hits. Der står en spand midt i det hele. Kan du godt se det? Og her drenge, vi har taget lys på, så I kan se meget mere, men der er mega mørkt. Prøv lige fint, vi skal gå derhen. Der er et toilet. Ud!